Det har været en super fed rejse for mig at være seksolog, fordi at jeg som mand har oplevet så mange ting. Jeg har lige pludselig fået den her fornemmelse af, at jeg tør godt gå ind i alle aspekter af seksualiteten. Også dem, som jeg måske kunne have klandret mig selv for at være for meget eller for lidt. Altså både ture at være lille og stor og mærkelig og grim, men også ture at være feminin. Og det at tage den rejse, også at ture at være feminin, det har jo gjort, at jeg har lige pludselig oplevet, at det at være en rigtig mand, det handler bare ikke om at nødvendigvis om at springe ud i faldskærmen eller lade sig køre over en lastbil, men det handler også om at ture og favne det feminine. Og når jeg har tur favne det feminine inde i mig selv, så har jeg også tur lige pludselig favne det feminine udad til. Og det har jo lige pludselig gjort, at jeg ikke har den der frygt for kvinder mere, som jeg måske kunne have før i tiden. Og det har jeg jo kunne se som altså, i min omgangskreds, hvordan at alle de ting, som kvinder står for, det legende, det lette, det kreative, det lige pludselig, det har jeg taget ejerskab af på en eller anden måde. Og jeg kan bruge det, ikke kun som seksolog, men jeg kan også se, hvordan det smitter af på alt, hvad jeg overhovedet laver. I mit parforhold, i mit forhold til mine børn, og i det arbejde, jeg laver, i min succes, fordi at hvis man skal have succes som mand, så bliver man sgu nødt til også at gribe fat i det feminine, fordi det feminine er liv.